Velkommen til endnu en videotut fra Rico. Sidste gang snakkede jeg om HDR, hvor vi jo snakkede om det her med, at vi skal bruge 3 forskellige eksponeringer. Men hvad gør man så, hvis man kun har fået taget et billede som det her, og det viser sig, at det overhovedet ikke stemmer overens med det, man egentlig synes, man så på stedet, eller man i hvert fald gerne vil have trukket lidt mere farve ud af det? Ja, så er der en opskrift på en slags, hvad skal vi kalde det, FUP HDR, hvor man går ind og åbner sit billede fra Bridge, her, går op og åbner det i kamera. Det er stadigvæk jo en betingelse for, at vi arbejder i vores RAW-fil ud af kameraet. Og kan man se her, så kommer der en ny skærm op, det er vores, det hedder Camera Raw her. Og det, man kan selvfølgelig sige, man kan starte med at køre sine forskellige settings her. Der er en auto, den er hentet fra kameraet, de settings du har haft at vælge imellem der, hvis det er, at du ikke har fået sat det rigtigt den dag du er ude og fotografere, så kan man kigge dem igennem og se, at der er en, der passer en bedre. Og som I kan se, så gør det forskelligt ved billedet. Alt efter hvad for nogen man vælger. Men i det her tilfælde heller, synes jeg ikke helt det giver det udtryk jeg gerne vil have i hvert fald. Og så starter man hernede med sin exposure og ser, jamen, kigger lidt, hvor mange detaljer er der i det mørke, hvor mange detaljer er der oppe i det lyse. Og der er jo rigeligt at komme efter, kan man sige her. Der er, og så finder man ligesom skal man finde sit udgangspunkt, må man sige. Jamen, det er for det billede ser os vedkommende det der omkring. Og så skal vi se, vi har ikke nogen, heroppe kan man slå clipping warnings til, det vil sige, hvis der er nogle steder der er for mørke, her kan vi se, hernede der er alting bare sort, der er ikke nogen detaljer i det. Og det kan man så gøre noget ved at putte noget fill light ind, det vil sige, at man trækker sine detaljer frem på den måde. Der er ikke rigtig nogen clips i highlights, så ved at hive i recovery her, så sker der ikke andet, end vi gør billedet mørkere, så det er ikke den, vi skal have så meget fat i dag. Så kan vi øge vores skygger, der hedder blacks, der kan man så gøre skyggerne dybere. Men igen, vi har ikke brug for, at alting bliver sort i det billede her. Så har vi brightness, og den kender vi jo, det er jo et spørgsmål om også at øge lys og mørke. Og den må man gerne, alt efter smag og behag, køre godt op. Så har vi vores kontrast. Og den er selvfølgelig med til at gøre, at tingene står tydeligere frem i billedet. Og se, vi har fået mere fokus på grenene, vi har fået lidt mere fokus på alle detaljerne. Så er der clarity, eller klarhed. Den kan man også godt vride godt til. Undskyld mig. Og så er der vibrance, det er jo farverne. Den kan man også godt give en spand kul heroppe af. Og så begynder de at blive måske en smule overdrevet for nogle smag, måske lidt mere fremtrædende, kan man sige. Det her, nu er vi oppe i det, jeg vil kalde overdrevet i hvert fald. Der kan man jo så arbejde med sin saturation og sige, jamen, den havde nogle flotte farver, men de var måske knap så skrigende. Men clarity, eller vibrance, den gør jo, at vi får det røde frem i rusten her, og i mossen står tydeligt i stenene. Man kan se, der er de visne blade her, og der er dukket et lille grønt blad op herude.
Så kan man altid diskutere lidt med sig selv, om billedet nu er for lyst eller for mørkt. Og det er helt fint at arbejde videre med sin exposure. Og det er jo mestendels et spørgsmål om at sidde og fiddle med tingene her på de her slider. Når man ligesom synes, at nu er vi ved at være der, så skal man gå over i HSL, hvor vi skal have fat i Luminance, og der skal man tage fat i de slider, som man nu engang synes, at de farver, man gerne vil have frem i billedet. Så skal jeg lige udstille den her. Så kan man via dobbeltklik på knappen, slideren. Farverne i det her billede, det er jo så grønt, kan man sige. Der kan man så bestemme sig for, om man synes, at de skal være mere mørke, eller om de skal være over i den anden ende og skal være helt lyse. Jeg synes jo godt, det ikke behøver at ligne IR, fordi det er det jo ikke. Det er jo maling. De andre farver, man kan tage fat i, jamen, det er jo sådan noget som den gule påvirker jo altså også den grønne. Og den påvirker jo også i det røde heroppe i stenene. Og så har vi jo selvfølgelig alt det røde her, træerne, det brune, det er de røde og de orange farver, vi skal have fat i. Så her lysner vi den op, når vi kører herover, og så bliver det faktisk lidt fesen i de mursten der, men det gør måske ikke så meget, for det var måske den farve, de havde der derude. Men vi kan også gå ned og kigge her. Kan jeg jo til enhver tid zoome ind og sige, hvad er det, jeg vil fokusere på lige nu? Så nu vil jeg gerne fokusere på det område hernede, hvor der er en del orange. Men skal det være mørkere? Eller skal det være lysere? Og så har vi det her oppe igen. Der er jo både blå og grønne toner heroppe i. Og der kan man så beslutte sig for, hvad der beskriver. Og det er ikke voldsomme ændringer. Det er små, fine ændringer, man laver her. Okay, så prøve at tage en aqua med her. Og skal vi prøve at smide den til den anden side for at se, hvad der sker. Så lysner det op på det her. Og hvis vi tager den der med også. Og så husk en gang imellem lige at gå ud og kigge på hele billedet. Jeg synes måske godt, de der mursten der og det der rust, det kunne være lidt mørkere, sådan der. Så kan man sige, at vi har de lilla og de magenta hernede. Så kan man jo så altid sige, jamen dem har jeg ikke rørt ved. Og det er dejligt nemt med kamera her, fordi man kører bare. Og finder man ud af, at det gav ingenting, jamen så nulstiller vi den bare igen. Men samtidig kan man blive overrasket over, hvad for nogle farver, der egentlig betyder noget for os, når vi arbejder i billederne her. Ja, det kan man sige, så vil jeg jo, saturation kan man selvfølgelig også, der er det samme princip igen, man kan gå ind og lægge til og fra, hvad man synes, er der behov for. Hvis man nu synes, den der blå farve, den går for meget ind i, jamen så trækker man den jo selvfølgelig tilbage. Og så bliver den nærmest mere grå her, fordi man jo så trækker farven ud af den, og det gør faktisk ikke noget negativt på billedet her. Princippet er det samme som i Luminance. Det er et spørgsmål om at justere, indtil man synes, at det ligner det, man så derude, eller det, man i hvert fald gerne vil udtrykke med sit billede. Man har selvfølgelig også en hue, man kan sådan fuldstændig skifte farve, hvis det er, man synes, at den skulle være
meget mere grønt, så kan man jo trække alle de her til grøn. Det vil jeg så nok sige, at jeg skal ville være med i dag. Og så trykker du Open Image. Og så går den jo så sjovt nok over i Photoshop. Der er det jo så igen et spørgsmål om, at man skal bestemme sig til, om man skal gøre mere ved det her over med de sædvanlige ting, man ellers gør. Nu har du ligesom lagt grunden for, at du har et billede, som ligner det, du så der, hvor du tog billedet, eller som i hvert fald ligner det, du synes, det skal ligne, og så kan man jo altid bearbejde det derfra. Så kan man jo så se her, at de ændringer, vi har lavet, det er røget over i Bridge også. Men går du ind og klikker højreklikker på billedet, så kan du altid sætte den til default, så den viser, hvordan så billedet ud fra starten af. En grund til, at jeg går herind lige nu, det gør det, fordi jeg vil åbne den her i Photoshop, så vi kan få de to før- og efterbilleder op. Først så skal den jo selvfølgelig igennem kamera, og den kører vi bare videre, sådan som den er. Trykker Open Image. Min er sat op til som standard at åbne alle råfiler i kamera. Og det synes jeg er en god idé, fordi du kan arbejde meget i kamera med dit billede, inden du smider det over i Photoshop. Og det vil sige, at mange gange så er du faktisk du er færdig her, og kameraet arbejder helt fantastisk med alle de informationer, der er i sådan en råfil i modsætning til Photoshop. Og her har vi så et før- og efterbillede her. Sådan så det ud, da vi startede. Og sådan ser det så ud nu. Og for mit vedkommende bringer det mere det frem, som jeg synes, at billedet det skal. Det var det, der fangede mig, da jeg var ude og fotografere af den her gamle rulle her op imod murstenene og ja, fuldstændig overgroet, som den jo er. Det var ligesom min metode til at komme frem til en HDR-lignende billede, hvis det er, at man ikke har taget 3, 5, 7 forskellige eksponeringer, som jeg snakker om i min sidste tutorial. Jeg håber, at I har glæde af det. Jeg glæder mig til at skal lave den næste, og jeg vil meget, meget gerne have noget respons på, hvad I derude synes om de ting, jeg laver. Jeg vil sige tak for denne gang, og håber, vi ses igen.